Jeg havde drevet Egeskov i 20 år, og så kom jeg til at kigge mig selv i spejlet en dag, og så sagde jeg, Michael, hvis du vil ansætte dig selv som direktør, vil du så få jobbet? Jeg pausede lidt for længe. Og ikke fordi jeg ikke kunne finde ud af det, det var ikke det, men jeg kunne bare mærke, at der skulle noget nyt blod til. Så jeg ansatte en direktør, og jeg skulle huske, at jeg skulle ringe til min far og fortælle om det her med direktøren. Og min far var sådan, ja, dagfar, det er Michael, jeg har noget, jeg vil gerne fortælle dig, du er nok ikke enig, jeg har ansat en direktør. Nej, det er bestemt ikke, jeg håber, du opdager det, inden det bliver for dyrt. Er der andet? Nej, det var der ikke, farvel.